Rundt igen! Rundt igen! Hey, Janne! Hey, vi kigger op! Det er okay! Op igen! Kom igen, Kontra. I må ikke hænge med hovedet. Kom nu! Kom videre! Hakan, højre! Hakan! Niki, se Hakan! Ro på, Hakan! Ro på! Sådan! Kom nu! Nu! Christian, følg med ham! Hey! Godt, Hassan! Ham væk! Kom! Bold! Fokus, mand! Jeg tager bolden. Hakan, det værste stak! Boss, godt indlæg! Hold dig inde! Stærk, jeg siger! Hey, udskadet! Kommer, det er 10 gang det der. Kom op, plads! Kom bare! Vent! Kontra bare på plads. Alle behøver ikke mod Victor. Så kom ind i bænk. Sådan, Miki! Sådan, Miki! Kom nu så! Kom igen! Miki, godt lavet, Miki! Jeg er lidt rundt for det. Det er så fast. Du skal bare... Jeg er noget. Ja, så, kom! Slu nu, hey! Spil af, løb! 2 med den! Ryk Kjensel! Boss, hvorfor venstre hænder? Sæt det, Tobias! Godt udspark! Ryk! Afsted! Hvorfor er vi det? Kom nu! Sami, det var sgu Hallo, ro på! Flat og ro på! Kontra, vi skal bare på plads! Sami, du får en pause næste gang. Junker! Nej! Kom nu tilbage! Prøv at se! Der ligger 2 dernede! Ryk, Jannik, ryk! Sådan, Sjæl! Christian! Længere, Dan, længere! Jo, man. Hvem der har 2 over? Kom nu, mand! Kom nu, mand! Ja, Brønder sindssygt boller! Du skal høre skråen, ikke lade stande. Fuck, det er fitness. Fuck, fitness. Kom nu.
under! Så stille, Ron. Kom igen, Brønder, kom igen! Kom igen! Jeg siger! Nej, ikke nu. Han får en straf, Jose. Er det ikke håndbold? Håndbold. Christian, skal vi skifte, eller er det okay? Ladsov, 3,5 på gul! Gud kort for det, Ja. Du skal være klar på det, jo. Nej! Hvorfor? Christian fik gul. Jo. Det er Christian, der fik gul. Nej, det er ikke Christian. Det er deres spiller. Lund. Det er ham, der tager træk, den er taget med. Du skal lade være at snakke til ham, som jeg har sagt til dig 8 gange. Det er ikke så ham, jeg snakker til, for helvede. Jeg giver bare en lyd, hvis jeg er irriteret. Nu er man lov til at sige det eller andet, mand. Prøv dig, Victor! Prøv dig! Lad os skyde! Kom. Ja! Jeg fik det engang med. Christian! Jeg ved ikke, vi får 2 strafspark, jeg forstår det ikke. Vi er nok blevet helt varme at sidde. Det er stadig til dig. Prøv, han siger til mig først, når jeg har lavet varme. Så siger han til mig, at det kan blive rigtig varmt. Hvis han sagde det i starten, jeg havde ikke. Det hedder ikke navnet varmt. Brormand, når det er varmt, så aldrig bruger meget varmt. Ja, det er det. Hakan! Hakan! Hakan, gå væk! Hakan! Gå væk med dig, Hakan. Han havde, men dejlig fejlkendelse, åbenbart. Christian! Han scorer. Er det Miki? Det er Victor. Nej, Waller, please. Kom nu, Waller. Det Ja, er ved anden du hvad? fucking straf, vi har. Så skal lidt nu. Og hvis vi ikke tror, så kan vi lige så godt tabe ham. Han kan også brænde. Nej, han kan også brænde. Han kan også brænde. Ikke for ham, der mundmand. Christian! Kom nu, Victor. Vi har det her. Kom nu, Victor! Kom nu, mand. Kom så! Kom så! Stille og roligt, Sandy. Stille og roligt, Sandy. Nej, Victor! Victor! Mikkel! Du kan også få min skyld. Du kan også få min skyld. Han er corona, pas på! Gå og jubler, Victor! Gå til kameraet! Dommer! Victor! Hvad siger den gule? I skal lade rom. Jeg vidste det. Waller vidste det. Ja, men den gamle ikke har grund. Slap af, men han er ældre end min far. Ja. Jeg siger! Ja! Nå, det har jeg så. Slap af. Dommer! Hvorfor fik sådan? Dommer vi. Ja! Plads! Vi går hjem. Kom nu, Blå! Dommer, må jeg komme ind? Hvordan? Dommer, må jeg komme ind? I går til den sådan der. Kom. Hvor er der givet? Jeg siger ikke noget, jo. Hvor lang tid siger ikke noget? Tag trøj på, så. Noah! Over trøj. Jeg har trøj på! Roman, hvad skal jeg sige til dig? Please, Waller. Jeg ved det godt. Godt lad os sandt. Hvordan ham? Du flyver på ham! Han er helt væk! Prøv dig! Han skal bare tage den selv. Altså, kom igen! Du er træt, jeg ved det, bror! Kom nu, vi er overtalt, gutter, kom! Godt spillet, gutter!